eller hvad skete der? Jeg tror, han blev færdig. Ja, nu er jeg ikke klar. Nu skal den renses. Nej, det er nogen. Så er det sprulpåsat. Noget er synd på. Nu skal den ned i en vodka, den der. Nu skal den renses. Ja, vi har vodka. Ja, det er vodka. Det var bare noget til at rense den. Vi skal lige have lys her, så vi kan få lyd med at optage noget. Man kan ikke få viksvin nu. Jeg mener det, jeg sagde ikke. Jeg sagde ikke mere, det er lort. Hej, Signe Fisk. Og det er din tøj. Ja, kom med. Ja, kort. Tak for lån. Det var hyggeligt at låne din forbindelse. Må ikke gøre noget indsats. Og højt nogen færd. Det var simpelthen ikke meget mand, den der. Den tager jo også lidt ud. Han bliver hovedet lunger. Det er effektivt. Sådan. Jeg fik en lille video til på Facebook. Så tog det til. Så er det dejligt at lide her. Det er sundt, siger. Hey, Jan. Hvem skal du have på Facebook? Ja, okay. Det er hyggelig aften. Hvad finder? En video, eller? Ja, det er godt nok. Det er hyggelig aften, jeg laver en video. Man kan så ikke se det i stedet, sådan jeg lukker i en øje. Jeg ved ikke,